Janne er moderne danser. Hun har udviklet sit kropssprog bevidst for at skabe sin dans, især til rytmisk musik. Eva er klassisk violinist. Hun spiller det klassiske repertoire og kender Bachs musik rigtig godt. Til Bachs partita og sonate for soloviolin skal Janne og Eva udvikle en forestilling. En forestilling, der forener den moderne dans kropssprog med den klassiske musiks stramme formsprog. Men hvordan skal Janne få koordineret sine bevægelser til musikken, som hun synes er fremmed og svær? Den moderne dans Janne kender og den klassiske musiks struktur ligger umiddelbart fjernt fra hinanden. Fælles for disse forskellige udtryk er dog deres ophav i menneskets hjerne. Men hvad siger så hjerneforskningen? Det er gennem hjernens bevidsthed, at vi kan bevæge vores krop i forhold til det, vi sanser. Hjernen opfatter impulser via hjernestammen og hjernebarken. Impulserne bevidstgøres via følelsescentret, som giver kroppen besked om at bevæge sig. Helt uvidenskabeligt kunne al bevægelse forklares med, det er lysten, der driver værket. Når Janne behersker sine bevægelser i forhold til musikkens slag og rytme, sker det helt specielle, at hjernen allerede har udført bevægelsen, før hun selv er blevet bevidst om det. Men hjerneforskningen sagde jo lige, at vi først bevæger os, når vi er bevidste. Når hjernen reagerer på input, er der gået et halvt sekund, før der er afgivet besked om en ny bevægelse i kroppen til hjernen. Hvordan kan Janne holde takten, hvis hun hele tiden er bagud med et halvt sekund? Janne er altid bagefter, så længe hun indlærer noget nyt. Når en bevægelse er helt ny for os, skal vi tænke over den hver gang den skal udføres. Dansøvelserne tillader altså ikke så meget tænketid. Janne skal derfor ud over den fase, hvor hun bevidst indlærer sine bevægelser, så de efterhånden kan blive ubevidste og intuitive for hende. Derfra kan hun skabe sin kreative dans. For at nye bevidste bevægelser skal blive til ubevidste bevægelser, skal de struktureret indøves så tilpas mange gange, at de lagres i lillehjernen. Den nye bevægelse bliver altså bevidstgjort gennem gentagelse på gentagelse, indtil lillehjernen lærer den som ubevidst bevægelse. Som automatisk ubevidst bevægelse aktiveres den ved input for omgivelserne uden bevidsthedens forsinkelse. Ved at øve sig til det sidder, skaber Janne og Eva en fælles opfattelse omkring musikken. Jannes indlærte bevægelser bruges intuitivt til den strukturerede rytme, der ligger i Bachs musik.